Hej alle sammen, nu er mig og Freja, vi skal noget i Norge, der hvor vi er på ferie, på skiferie. Man kan kælke. Man kan se flotte bjerge, som de her. Og man kan bygge igloer. Og igen, den mega flotte udsigt. Og selvfølgelig mig. Ja, også mig. Og her er en roomtour. Og nå ja, vi glemte skulle lige skuret. Det var det, vi lige stod på FaceTime. Vi ses. Værelse 1. Og værelse 2. Rum 1. Skråstreg hems. Værelse 3. Badeværelse 1. Plus sauna. Badeværelse 2. Værelse 4. Plus et lille walk-in. Rum 2. Køkken. Og nyd lige den flotte udsigt. Ses. Det var det, vi lige stod på FaceTime. Vi ses.